Are you friends with William Lynch? Men det er det bedste til sidst, til at udtage sådan et værktøj. Det er en lang proces, og det her hold det blev udtaget i februar sidste år. Så vi har været lang tid undervejs, vi har lavet mange timers musik, vi har forberedt os rigtig meget, og vi har rejst rigtig længe. Men at lave et værktøj, det er ikke kun at udtage de 28 bedste. Det er udtaget de 28 pladser, der bliver det bedste hold. Der kan godt være en væsentlig forskel. Fordi vores hverdag, når vi rejser, når vi træner og er kulturelle, er meget andet end bare at lave gymnastik. Det I ser her, det er en flot indpakning med lys og med gulv, men det er langt fra den hverdag, som vi møder på størstedelen af vores turnering. Vi har stået på den røde jord i Afrika med 500 skolebørn, som forventet skulle have ventet på os 4 timer og skal have workshop. Der er ingen strøm, der er ingen vand, og det er 35 grader. Vi har også stået på en græsplæne på et college i det nordlige Indien. Det er 7 grader. Det har været tåget 20 dage, og på mirakuløs vis, så bliver solskin lige præcis der, hvor vi skal lave offensiv. Der er dog strøm, og så er der 1000 meter naturvand og varmekoster, som ikke er værd. Man kunne tro, at når vi rejser, så er der masser af tid til at træne, til at øve sig, men det er der ikke, fordi vi bruger masser af tid på at rejse, skal bruge værtsfamilier og lave workshops, og i virkeligheden bare forholde os til at være en fremmedkultur. Så det er faktisk først, når vi rammer Skotland for 3 uger siden, at vi får træningsfaciliteter, som vi kender indenfra. Ellers har det været urvarmet her, eller på cementgulvet. Det er sågar på en parkeringsplads, og man kan også godt lave sin fysiske træning i lufthavnen, mens man venter på det næste fly. Vi har besøgt 13 lande på lidt over 6 måneder. Vi har været på 6 kontinenter, og vi har cirka 14 dage skiftet til en ny kultur. Og nogle gange så har vi om morgenen sagt farvel til værtsfamilien, kørt 5-6 timer i en bil eller bus, lavet en opvisning, eller en workshop, eller 4, eller 5, for det er efter at møde en ny værtsfamilie. Og det er hårdere, at man skulle tro, og skal der gå hele tiden. Ikke kan gå i seng, når man har lyst, men skal sidde og snakke, måske på spansk, eller japansk, og med en familie, som er nysgerrig og har glædet sig rigtig længe. Så hverdagen er noget anderledes, end man måske skulle forestille. Det er spændende, det er også hårdt. Vi havde en opvisning i Indien, og der havde vi 22 mand liggende hjemme på college med maveinfektion. Så vi havde 7, der skulle på gulvet. Det var regnvejr, 8 grader, men til gengæld havde vi fået et lyserødt omklædningssæt. Og det er også nogle af de oplevelser, man kommer ud for, og jo skal vi holde de opgaver, de aftaler, der er lavet, fordi der sidder 500 mennesker forventningsfulde og venter på, at det er svært, så kommer på besøg. Og måske omgivet også for dine rødser. Så det er den virkelighed, vi skal forholde os til, når vi er personel. Så skal vi forholde os til hinanden. Vi er en almindelig familie. Vi skal have vores hverdag til at fungere, og vi skal have gruppen til at fungere, og så skal vi kunne være os selv. Og det kan være rigtig svært, når man bor 4 mand sammen i en sovesal eller på et lille værelse på et vandrehjem eller hos en værtsfamilie. Men der bliver også tid til, at man kan sidde med sin bog på Skype eller med sin iPod fra en time eller to og lige tænke på det hjemme. Det har været rigtig længe, så mange af jer som har fulgt med og har skrevet til os undervejs. Jeg er glad for, at I har sagt hjem til, og I har formodentlig også fulgt med i nogle af de historier og de billeder, vi har lagt ud undervejs. Til det næste hold på planlægningen, det næste hold er allerede godt lagt. Til efteråret, der bliver stillingerne til det næste ledetid slået op. Og på den anden side af nytår, i første foråret i februar, er der udtaget til værkshold 8 2010-2011. Så tjek hjemmesiden ud og vær klar. I er suspekt på jeres ansøgninger. Sidste gang var der mere end 200, som søgte om at være en del af hold. Og vi vil rigtig gerne se mange af jer igen, som ikke fik chancen. Det her gang, der er altid en chance. Lige om lidt, så er vi klar til anden afdeling af Prestigeshowet Frequence, så jeg håber, at I vil komme nu.
National Days bewusst gibt.